den er super fed. Altså, det er... Jamen, jeg tror, det er en af de fedeste, tror jeg. Så den er... Men også budskabet i trøjen. Budskabet, altså, ja, bestemt. Den er simpel, men det samtidig så fortæller den bare alt. Ja. Så er det en flot trøje. En trøje, man har lyst til at bære, også uden for kampdag. Jeg synes, den er sygt fed. Altså, jeg synes, den er... den lever op til, hvad jeg havde forventet, og faktisk lidt til. Altså, jeg synes, det der med at have trykt antallet i nakken, synes jeg er en super fed detalje. Jeg synes, jeg kan godt lide, at den gule er en lille smule diskret. At den ikke er fuldt blæst på, men den har lidt påske over sig. Sådan knækket gul hedder det vel. Det synes jeg er ret fedt. Så sidder den godt. Nu har jeg lige fået en ekstra large på. Jeg har heldigvis købt en ekstra, ekstra large, så jeg også kan slappe af og lade maven falde, når vi først skal på stadion. Men nej, jeg synes, den er fed. Jeg synes, den er sgu flot. Den er næsten flottere end min, vi havde regnet med, da vi så den første prøve. Så der er de ramt den. Rigtig, rigtig fint. Det tror jeg også rigtig mange vil være tilfreds med, at den trøje, de har bestilt, den er også sådan, de får ind ad døren. Og også kvalitetsmæssigt, den er altså tip-top. Altså, det er sådan ren, det er sådan en spillertrøje. Til en god pris og lave på rekordtid, så det er fint. På den ene side var jeg skide nervøs, fordi jeg var spændt på, om trøjen var, som den skulle være. Fordi vi havde jo ikke set den færdige trøje rigtigt. Vi havde set nogle prøve undervejs og noget stof og nogle forskellige ting, men jeg har ikke set den helt færdige trøje. Så jeg var lidt spændt på at se, om den ramte den trøje, vi havde solgt på forhånd ud fra en computertegning. Og samtidig så var det jo sådan fedt at se en kæmpe lastbil køre med alle de trøjer, fordi så vidste vi også bare, nu var vi ved at være der, hvor vi skulle være, fordi vi havde lovet en masse trøjer væk, som vi meget gerne ville have ud af døren. Så det var sådan en stolthed. Og samtidig også bare endnu en gang en understregning af et fællesskab og en frivillighed og hjælpe, altså en lyst til at hjælpe, så man kan skrave sammen. Det var bare helt vildt fedt, for det var også ligesom hele udgangspunktet for den her trøje. Der var rigtig mange, der gerne ville bakke op, og det her det er også bare en understregning af, at vi gør det helt færdigt sammen. Ikke? Det gider jeg i hvert fald, fordi at det er en del af fællesskabet. Det er super fedt, man får lov til at se nogle af sine stadionvenner, og så gør man en god tjeneste gerning for klubben, man holder meget af. Derfor gider jeg at sidde her. Ja, og det samme gælder for mig. Jeg havde igen muligheden for at komme og hjælpe i dag. Jeg vil også gerne være mere frivillig i weekenderne, men jeg har desværre et job, som gør, at jeg er optaget. Så det var en mulighed for at hjælpe lige i dag på en helt almindelig hverdag. Så. Altså, nu fandt jeg lige Kaspers der før, som jeg kender, og jeg har jo haft lyst til på Malsen næsten at skrive en hilsen til folk og sige, hey, fedt, at du bakker op om det her projekt. Også fordi jeg kan se på rigtig mange af adresserne, at det ikke er nærområdet, kun vi sender til. Så der er et eller andet sådan, poetisk i, at det er os, der sidder og sender ud til vores medfans, og nu at de så kan se her, at det er faktisk os, der sidder og pakker dem, så måske så føler de det endnu federe, end at det er en eller anden, der har siddet et sted ude i verden, vi ikke kender, men at det faktisk er en Brøndby-hånd, der har været det sidste, de her tror jeg har rørt, før de bliver åbnet et eller andet sted i Vandensbæk Strand. Okay, det er så lidt lokalt. Det viser, at der er et kæmpe sammenhold i klubben. Det viser, at man gider, og altså, se antallet af trøjer, der er solgt. Der skal også nogle hænder til at pakke. Så jeg synes, det viser en klub, der har en kæmpe fanskare, der elsker at gøre det med hele hjertet. Ja, det er sgu imponerende. Det er fedt. Ja, det må man sige. Jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Specielt fordi, at vi er så mange, og vi er så mange forskellige mennesker. Det har jeg synes var meget hyggeligt. Det har jeg mødt nogle folk, jeg ikke har set i 10-15 år herude. Og så kan man jo sidde, jeg sidder jo lige bag ved Claus Byr og Thomas Skov, så der er jo sådan en del røverhistorier, jeg kan sidde og suge med på her. Det har jeg også lidt. Det er jo så det eneste bord, der har været fejl ved. Det har så været Claus' men ja. Hvad? Ikke noget? Jeg snakker med pressen, Claus.
Vi har det hyggeligt. Planen er, og det er clearet, at den bliver anvendt som en spillertrøje den dag, hvor vi kan være samlet på stadion igen, så meget man nu kan. Men i hvert fald helt klart, når sydsiden også er åben igen, og sydsiden er åben for stemningsafsnit. Den dag, hvor vi kan det, så spiller vi den. Så jo før, jo bedre. Okay.